det vand, jeg prøver lige noget andet den gang. Ikke? Mm. Det er hyggeligt. Bare bank. Eller bare bank helt i stykker. En løstrunde. Husk beat. Måske skulle vi også lige løsne lunden lidt, så der ikke er alt det der papir. Men det er vigtigt, den er god, den her. Har du lighteren? Og den er banket godt flad? Jeg kan prøve det lige lidt med. Ja, bare lige lidt ekstra. Ja, vi er sikre. Sådan. Har du lighteren, Andreas?